kommer herned til Dværgvejen, så tror jeg, så kører vi til højre. Der er et lille stykke herhen. Der er nogle 100 meter herhen. 300 meter, tror jeg. Kommer op forbi alle de her hus, ikke også? Ja, så der er en på højre side. Ja. Ja, det er fint. Det er altså lidt tungt. Kommer vi til en vej, der går til højre her. Ja, du skal lidt længere frem, tror jeg. Og så drejer vejen til venstre heroppe. Så skulle vi måske lidt hen og se kirken, når vi drejer rundt. Ja, den er lige foran. Ja. Skal bare følge vejen rundt? Bare følge vejen rundt her ved kirken, ja. Så skal du skal lige tænke, når du lige kommer forbi kirken, så kan vi så dreje til højre derhen. Lige efter kirken. Ja, kirken den var bagved. Ja, lige her efter. Diget her. Vej til højre her. Ja, og det der markering, det skal vi lige passe lidt på. Så skal du lige hen til Tværvejen her, og så til venstre. Et lille stykke herned af, så kommer der en vej fra højre her. Der skal vi lige... Nej. Der skal vi dreje til højre her. Det er en hestesko, vi lige skal passe på her. Er den her vej, vi skal til højre med? Ja, det er det tror jeg. Ja, det ser jo ikke noget ud. Så skal vi køre den. Der er et løgstykke herhen, tror jeg. Vi kører med 30 i gennemsnit. Så når du kommer derhen, så skal du være til venstre. Kom op til noget hus her, han gør det. Ja, det gør vi. Ja, hen ved det her hus, der skal vi dreje til venstre. Det er ligesom et vejkryds. Ja, det er nemlig rigtigt. Der er heldigvis ikke så mange uger at køre bil i det her uge. Så kommer du ned til en Tværvej her, et stykke nedad. Ja. Der skal vi dreje til venstre igen. Så kommer du også forbi en masse hus her på venstre hånd. Det var dejligt det her. Ja. Og der er noget stykke herhen, der er stort til lige stykke, stort. Det er lige så langt som op på tværstykket, hvor kommer der ind i en vej fra venstre her. Den vej heroppe til kirken her. Ja. Den der kører vi lige frem, til vi kommer frem i et kryds herhen. Det ser ud til, at det er en stor kryds. Det kan jeg godt skyde sådan der. Pensbøvej der, hvor der er en halv kilometer. Det er nok deroppe, man kommer fra. Og der skal vi lige et øjeblik, der skal se, nu er vi færdige med at køre. Vi kører forbi en gård her lige ind. Den står, ja, den står også ud til. Der tager vi lige lidt med ro. Lige op på en ny kort. Okay. Skal jeg køre til højre? Eller? Nej, det tror jeg, du skal. Vi kører til højre her. Så vi kommer ned til Vista. Det er langt. Og så lige ned til... Vi skal i hvert fald ned til skolen. Så skal du så se lidt længere frem. Vej. Der kommer der et kryds lige bag efter skolen, gør der ikke? Jo, der er et kryds her. Ja. Skal du
køre et par 100 meter længere frem, så skal der være et nyt kryds. Den skal du også køre lige over i, fordi hesteskoen er lige lidt længere over krydset. Hvad for et kryds snakker vi om? Det er en vej går til venstre. Der var en vej går til højre. Det er ikke et kryds. Nej, du skal lidt længere frem. Du skal nok frem hertil, ja. Og så lige se. Hvad skal vi så? Ja, det kan jo. Nu holder vi jo der. Vi skal derop. Kan du komme... Ja, det må jo nemmest at køre til højre her. Det er ikke ret stort stykke. Det er måske 30 meter så til højre. Ikke. Nej, det er ikke det. Vi kan ikke komme op med huset her. Så en 30-40 meter op af, så til højre igen. Det var en flot detalje. Så kommer du næsten over. Det var her, vi var lige før, ikke jo? Jeg kører lige over vejen. Ja, nu ved jeg, jeg skulle lidt byde en lysmassen ned. Og der er en 100 meter op til en vej fra højre her. Det er også en kryds. Så skal vi den. Her skal du til venstre. Jeg skulle helt op til skolen, så jeg vil lige se, nu kommer jeg over på et nyt kortopløb igen. Jeg vil lige være sikker på. Nå, der skal vi ind i hesteskolen, så skal vi til højre, ja. Der kommer en vej til venstre, så skal vi med den første vej til højre. Så må der en til højre. Ja, den der, tror du? Nej, det må være. Hvor langt har du cirka kørt derhen? Det har jeg ikke styr på. Nå, det er der ikke styr på. Vi skal køre et stykke herned af. Ja, det er hertil. Nej, det er den første vej. Så kommer en mere til højre hernede af. Du skal helt ned i et kryds hernede. Så skal vi passe på igen, fordi det er også en hestesko. Så vi skal nok en 50 meter. Det er et kryds nu. Jamen, ja, det tror jeg, ja. Ja, det er. Vi skal et lille stykke længere frem. Ja. Så kommer den vej, du kan komme til højre med, gør det ikke? Skal du højre med den her? Ja, der var mange veje, der var lige her. Jeg blev lidt forvirret. Så er du så oppe i et nyt kryds her. Ja. Der skal til venstre. Der kommer ikke længere op på højre. Og det er ned til den her store vej igen. Ja, hvad skal vi her? Der skal vi til højre. Og det er... Hvor langt er det oppe? Den vej deroppe i skolen. Ja, det kryds deroppe. Var det ikke der, vi kørte lige for lidt siden? Der var et kryds heroppe. Oppe i skolen. Hvad skal vi her? Ja, roligt, vi skal til venstre. Jeg skal lige kan være med. Der kører vi til venstre. Et lille bitte stykke, og så til venstre. Ja, et lille bitte stykke. Hvad er det? Det er et godt spørgsmål. Det der betyder, at den rettede gør det hul. Det er jo det, vi skal. Jo, det tror jeg. Ja, så skal vi nok ind herhen ved halv til højre. Hvor er halven hen? Men jeg ved ikke, du kører 50 meter eller sådan noget. Nå, det er så den første vej her. Ja, det er den første vej, ja. Så skal du ind, og så skal du til venstre her et sted. Der er god plads. Bare hernede? Bare hernede, og så ned ud den sidste udkørsel. Og så til højre. Det er kommet vej til højre lille stykke dernede. Så er vi oppe i 4'eren. Vi skal fortsætte lige frem. Jo. Så skal det
kom ind til venstre igen. Du skal nok helt op til du kommer til en tværvej herovre. Det er ikke engang tværvej, det er nok en kryds også her. Der går du til den vej der, du må være til venstre her, ikke? Ja, nu skal du passe på. Du skal køre. Du har en hus hen til højre, ikke også? Jo. Stor hus. Stor hus. Du skal hen til en anden ende. Der skal være en indkørsel af en anden ende. Hvad skal vi her? Jamen, jeg tror, vi skal dreje til højre. Så til højre med det samme, som du kommer op. Ja. Jamen, og så hen og så op herinde i den anden ende. Og så til venstre. Det var der, vi kom fra lige før. Vi skal længere frem. En 300 meter, så skal der være en vej til højre. Cirka. Det er lidt svært at sige. Der skal komme en masse hus her. Der er en masse hus her. Der skal komme lige efter de sidste hus her. Der skal være en vej fra højre. Det er også. Hvad skal vi så? Så tror jeg, vi skal længere frem. Og så godt vende. Det var det.